til Steve. Vi kører. Ja, ja. Det er bare. Ja, han er ikke hot. Den ser godt ud. Det ser rigtig ægget ud, jeg kan sige, ja. Lars, du kommer herover. Skal de prøve selv at løfte det der arm over? Ligesom. Prøve. Action! Du skal ikke kalde mig en luder, jeg er en hore. Hvad er forskel? Smatskøl! Er man nogen dybt set? Er man nogensinde sig selv? Jeg plejer altid at være alvorlig at sige, hvad der sker nu. Ja, det skal du nu. Og jeg gider ikke sige noget. I kan bare se, hvad der sker. Det er pisse kedeligt. Ja, ja. Jens Lyn. Nu bliver jeg rettet, de der. Kæmpe hønder. Åh, oh, der kom lige en kold brise. Er vi klar igen? Dårligt. Lys! Så går I bare et skridt ned videre, man laver op. Stille jer. Stille jer. Klar. Og smil. Virkelig. Lige så smil. Bare tænk på det her ringe. Stå og op. Og hvad kommer der mere på? Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Action! Yeah! Vil du høre, hvad jeg kan spille? Jeg ved det sgu ikke. Jeg er ikke styr på en skid. Jeg er træt. Klokken er 12:15. Det er ræs og reps. Nogen skal jo svede for den gode video, ikke? Til det næste kamp, der skal være et bag. Vi skal så her. Action! Jeg gider ikke på top! Action! Jeg gør det lige her. Ja, så ser det godt nok. Ser det godt nok, men sygt kom i rækket. Det skal du ikke få. Ja, du får sig her. Det er ham, der brød hit. Hvad
Klokken den er 4:30, og vi kører fast. Jeg må nok sige, at det har været nogle meget, meget, meget flinke og rare og tålmodige mennesker, vi har haft med at gøre i aften. Fordi nu er klokken mange. Nu er 5. Hvem er træt, du? Jeg har lige været onkel Finn. Action. Og nu skal jeg porno Ben forvandles til Kubi. Det er mig. Det siger transvestit, transvestit, kvitte, vitte, vitte, vitt, transvestit, transvestit, lys! Den svær, den der. Det, ej, jeg har også lige tabt alle papirerne på gulvet. Det er egentlig meget fedt at rydde op efter sådan et stort, gigantisk show. Det er altid sådan, at når diskofilen har lavet video, så ser det altid sådan her, nu er der rimelig ordentligt. Og så starter vi med alle de små ting og lægger det ud sådan her. Og ingen ved, hvor noget hører til. Og så slipper energien op. Tak for nu. Alias Lydia, Disco Lydia, Kat Studio, den 7. tror jeg vi har nu, i første 95. Og kort fucking Lydia. Kæft, det var varmt, mand, jeg vidste ikke holde til det.